For mange unge er det drømmen om store amerikanerbiler, trendy lakeringer og skinnende forskærme, der er med til at bane vejen for en spændende og alsidig karriere inden for autolakerfaget. Vi har altid interesseret mig for biler og autobranchen generelt. Jeg laver en del amerikanerbiler og sådan noget, og det er pisse dyrt på sådan noget maling. Det endte som med at være autolakerer, for det interesserer mig egentlig. Det startede hos mig, fordi jeg har en far, der er mekaniker, og min bror han er pladesmed, så alt det med biler, det har ligget lidt til familien. Så blev jeg enig med mig selv om, at så kunne jeg lige så godt tage uddannelsen som vognmaler. Autolakeruddannelsen er for dig, der har lyst til at arbejde kreativt med dine hænder. Du skal have sans for arbejdsprocesser, kvalitet og detaljer. Hvis du lige har forladt folkeskolen, består uddannelsen som autolakerer af grundforløb 1 på 20 uger, der tages på den nærmeste erhvervsskole. Øvrige skoleforløb foregår på Teknisk Skole Silkeborg. Grundforløb 2 er også på 20 uger og er obligatorisk for alle. Herefter kan du starte på hovedforløbet, der veksler mellem praktikperioder i virksomhed eller eventuelt i praktikcenter og skoleforløb. Men det er bare fordi, jeg synes ikke, jeg kan se din sprøjt på tønder her nu. Har du været ved at slive væk, eller hvad? Ja, den går her. Du kan bare se det, hvis du lige finder mærkeligt, at den er her stadigvæk. Ja, okay. Når du starter på hovedforløbet, skal du have en praktikplads. Praktikpladsen skal du selv finde og indgå en uddannelsesaftale med virksomheden. Det kan være vanskeligt, men du kan få hjælp af skolen. Hvis du ikke kan finde en praktikplads, skal du ikke fortvivle, da uddannelsen har uddannelsesgaranti. Det betyder, at du kommer i skolepraktik, som foregår på skolens praktikcenter i henholdsvis Silkeborg og Tostrup. Hele uddannelsen afsluttes med en teoretisk og praktisk svendeprøve. Så ikke sige, at man maler fordøren eller udsprøjter bagdøren? Uddannelsen handler ikke kun om teknik og maskiner, men også læren i at omgås kunder og brugen af IT. Der er jo en masse ting, som man overhovedet ikke har forstand på overhovedet, inden man går i gang. Men når man så kommer længere og længere og får bedre forståelse for tingene, så ved man ligesom, hvordan de forskellige ting, de skal gribes an. Ja, det er mange spændende lidt uden for kategori. Ja. Så har vi den der med. På skolen foregår undervisning både i teori og praksis. Du vil blandt andet blive undervist i farve- og materialelære og alverdens påførings- og maleteknikker. Du vil også blive undervist i fag som engelsk, naturfag, arbejdsmiljø samt opmåling og prisberegning. Her der får man lidt bedre tid til at ordne tingene. Man får lov til at prøve en masse forskellige ting af og prøve at udvikle sig på en anden måde. Vi kommer for at lære noget nyt, og vi kan få lov til at gå meget mere dybden i tingene her, når vi er på skolen. Uddannelsen giver ydermere eleverne en grundlæggende viden om at reparere overflader, lige fra spartling til sprøjtelakering, for til sidst polering og forsejling af lakken. Når man kommer på skole ud fra virksomheden, det har været godt. Super. Du er også lige røgnet igennem. Men det tager vi bare med spotfolding. Da uddannelsen kun foregår på Teknisk Skole Silkeborg, betyder det, at mange skal have et sted at bo, mens de er på skole. Det er jo anderledes i forhold til det, man er vant til, men det er også spændende. På Teknisk Skole Silkeborg ligger elevhuset, som udover kost og logi også giver mulighed for at lære sine kolleger bedre at kende. Man møder en masse mennesker, som man kommer rigtig tæt ind på, og man får en masse gode venner heroppe. Folk, man kan snakke med, og også møde på andre tidspunkter, når man er kommet hjem igen. Den her skal ligge Størstedelen af uddannelsen lidt fra heroppe. foregår hjemme i virksomheden. Det er her, man skal have al teori og praktik til at gå op i hverdagen. Så det går du bare i gang med, og så husk, at du kun må gå hertil. Når lærlingene kommer hjem, Thomas for eksempel, så kan man se, at det er ligesom det kribler i fingrene, at nu skal vi i gang. Og det er rart, at de så kan lære det grundlæggende på skolen. Det, som der ikke er tid til i undervisningen her. Og når de så kommer hjem, så skal vi så nok sørge for det, der skal til for, at man kan blive en god maler. Ja, for det at blive en god maler er ikke noget, der kommer af sig selv.
Det er jo fedt, at det ikke er bare lige, synes jeg. At man skal gøre noget, en indsats selv, for ligesom at blive god til det. Vi føler, at der skal være til fremtidige generationer også, så faget ikke, kan man sige, dør ud. Eller vi synes, det er vigtigt, at der er ordentligt faglært arbejdskraft. Så derfor har vi lærlinge. Når du står med dit svendebrev i hånden, er der masser af muligheder for, at du kan udleve dine drømme som autolakerer. Jeg håber da på, at jeg kan blive her i nogle år endnu i hvert fald, så man lige kan få kørt erfaring ordentligt ind og blive 100% selvstændig i sit fag. Det er jo 3,5 år, man går på lærlingeløn, og det bliver godt at komme ud og tjene nogle penge. Der kunne jeg godt tænke mig selv at være selvstændig i min egen virksomhed. Men ikke et alt for stor virksomhed. Jeg kunne godt tænke mig bare at have et lille hyggeligt virksomhed, hvor jeg kunne gå lidt for mig selv og hygge lidt om tingene. Man er jo ikke professionel bare fordi man har et svendebrev. Det er ligesom hvis man tager et kørekort. Man skal lige ud og prøve det på egen hånd ordentligt.